Danmark er e-cigaretter blevet rigtig populære. Der siges, der er omkring 150.000 e-cigaretbrugere. Så i dag der er vi taget ind til Flemming Madsen, som der har fået Dansk Damp op at køre med rygevæsker og diverse udstyr til at ryge det med. Jamen, vi sidder her i Flemmings nye butik, og Flemming, var det svært at få Dansk Damp på benene? Ja, altså, der, man møder jo altid en masse undervejs, som man ikke havde forudset, man ville møde. Men jeg vil sige, at hvis jeg havde vidst, hvad der ville opstå hen ad vejen, så ville jeg nok have overvejet mere, om det var det, jeg ville. Men nu er det nu engang det, jeg valgte. Og det er fint nok, at problemerne opstår hen ad vejen, så man kan tage dem en efter en, så de ikke er der alle sammen på en gang. Men nej, det var ikke svært. Men der opstår som sagt noget hen ad vejen, som skal løses og så videre. Hvor mange timer har du brugt på at få det her op på benene? Det tror jeg ikke rigtigt, at der er noget svar på. Altså, vi tog en beslutning, men alligevel så har det været sådan lidt glidende, ikke? Vi startede op i det små, og så udviklede det sig egentlig til noget, som vi ikke havde regnet med, at det ville udvikle sig til. Så jeg ved ikke, det startede i det små, og vi brugte ikke ret meget tid på det, men det lynhurtigt, så skulle vi bruge en masse tid på det. Og nu der er det jo alle vågne timer, der drejer det sig stort set om Dansk Damp, kan man sige. Men fik du noget økonomisk hjælp fra bank eller fra andre myndigheder til at få butikken op at stå? Nej, vi startede som sagt i det små med... Hvor jeg et eller andet sted tænkte, vi mangler et eller andet til os damper her. Det var blandt andet stor aromaudvalg til dem, som selv blander væskerne. Og det synes jeg, det manglede som sagt. Og så valgte vi at købe nogle af de der aromaer hjem, og de var lynhurtigt solgt. Og fandt vi ud af, at vi måtte jo nok starte en webshop op. Og så gjorde vi det. Og så, ja, og så tænkte jeg, så skal vi egentlig også have nogle klevermeisters, altså nogle tanker til e-cigaretten, ikke? Og så købte vi det hjem, og så var de også lynhurtigt væk, og så egentlig så er det eskaleret mere og mere og mere og mere hele tiden. Ligesom et hjul med en hamster i, som bare kører hurtigere og hurtigere, og nu kører det bare hurtigt. Så. Men man er jo ikke i tvivl om, at det faktisk er svært at være iværksætter i dagens Danmark. Har det været svært for dig? Jamen, som jeg også sagde før, så er det noget, som hvor alle de der spørgsmål, de opstod hen ad vejen. Vi havde egentlig ikke sat os forfærdeligt meget ind i det inden. Det var sgu sådan et eller andet med, at vi nåede et punkt, hvor vi ikke havde noget valg. Altså, vi ville egentlig bare sælge lidt. Men det gik så hurtigt, at enten var vi nødt til at helt at stoppe det, eller også måtte vi bare følge med. Så vi valgte simpelthen at følge med, og i løbet af ganske få måneder, så hele vores stue hjemme i lejligheden var proppet op. Hele stuen, reoler fra gulv til loft. Og så måtte vi jo så igen sige, enten så stopper vi her, eller så må vi bare gå videre. Og der valgte vi jo så det her at sige, jamen vi skal have alle tingene ud derhjemmefra. Så vi havde et valg, vi kunne lege et eller andet kælderlokale et sted, hvor jeg kunne sidde og pakke ordrene. Hvor jeg alligevel skulle betale forsikring og alarm og så videre, eller jeg kunne tage en butik med til stort set samme pris. Og vi valgte så at tage en butik med. Så. Har der været nogle forhindringer i det, tænker jeg? Nej, det synes jeg faktisk ikke. Altså, vi har jo ikke... Vi har ikke været ude og skulle låne penge eller noget. Det var simpelthen bare nogle penge, vi havde på bankkontoen, som vi brugte til at starte op med. Og vi kunne også se, at de formerede sig, så der blev lige pludselig råd til webshoppen, og så formerede det sig endnu mere, og så blev der råd til noget andet. Men forhindringer? Nej, men det kommer sikkert. Altså jo, det er en forhindring, man ikke må sælge de her nikotinvæsker i Danmark selvfølgelig. Så. Hvordan har du med det, at man ikke må sælge det her i Danmark? Jeg synes, det er noget pjat. Altså, de siger, at i Danmark er nikotin et lægemiddel. Men hvorfor hulen man så sælge cigaretter hen ved tankstationen, hvor der er 3.000 andre tilsætningsstoffer i?
Jamen, det er noget pjat. Det er noget pjat. Det er med til at gøre, at folk bliver fastholdt i deres cigaretter, simpelthen. Er det sådan noget, du kan leve af i dag, at sælge de her ting til e-cigaretter og e-cigaretter? Jamen, det er jo nødt til, fordi jeg kan jo ikke have et arbejde ved siden af. Men ja, det kan jeg også. Jeg vil sige, at nu har jeg en 12-timers arbejdsdag, men jeg holder min løn hjemme, og jeg arbejder for mig selv. Så jo, jeg kan godt leve af det. Du er simpelthen nødt til at spørge dig, hvor du egentlig stødte ind på e-cigaretterne, og hvordan fik du ideen med, at det var det, det skulle være? Hvordan jeg stødte ind i e-cigaretten, det var faktisk min forlovedes skyld. Hun kom hjem en dag med et EQT-sæt og siger, prøv at se her. Og jeg tænkte, ah, det ser jeg sgu lidt kikset ud. Men så tog jeg et hiv af den, og så er jeg solgt. og det er lidt over 2 år siden nu, og der er så hængt fast i den siden. Og hvordan jeg fik ideen til, at det skulle være e-cigaretter, jeg skulle sælge? Jamen som sagt, så var det slet ikke planen, vi skulle sælge til at starte med. Men i og med, at min interesse for de her smarte dampmaskiner, som jeg egentlig hellere vil kalde dem end e-cigaretter, for det har jo stort set ikke noget med en cigaret at gøre. Men det var fordi, jeg begyndte at komme meget på nettet, hvor der blev talt om de her ting. Og, ja, og der fik jeg egentlig min interesse for, at der var nogle ting, der var bedre end det, vi havde startet ud med. Og man kunne, jamen der var så mange muligheder inden for det, så det var der blev jeg fanget hurtigt. Det gjorde jeg. Jeg blev også nødt til at spørge dig om, tror du det er sundt at ryge de her ting, de her e-cigaretter, i forhold til cigaretter selvfølgelig? Det er godt, du siger i forhold til cigaretter. Ja, så er jeg ret sikker på det. Men sundt? Ej, jeg vil sige, det er mindre usundt. Altså selvfølgelig, hvis du vil trække frisk luft, så skal du nok gøre det på indlandsisen eller sådan noget. Du kan jo ikke engang gøre det ude på gaden, vel? Men i forhold til cigaretter, så er jeg 100% sikker på, at det er meget mindre skadeligt. Altså, der er ingen beviser på, at det er skadeligt. Men Kræftens Bekæmpelse vil gerne få det til at lyde, som det er skadeligt. Men der er bare ingen beviser på det. Og så de siger også, vi ved ikke, om det er skadeligt, men så går de ud for et forsigtighedsprincip og går ud og advarer mod det. Og folk tror på, hvad Kræftens Bekæmpelse siger selvfølgelig, og når de læser en overskrift, så er det den der sandhed. Og sådan er virkeligheden bare ikke. Der ligger noget dybere. Ja, fordi det var lige det, jeg ville til at spørge om. Vi ser jo mange af de her artikler lige for tiden, hvor de advarer mod de her væsker her, på grund af, at de kan være sundhedsskadelige osv. Men der er simpelthen ikke nogen dybere undersøgelse på det. Det du siger? Det er lige det, jeg siger, ja. Men derimod, så er der mange undersøgelser, der viser det modsatte. Altså, det ikke er skadeligt. Alle de undersøgelser, de er i øvrigt samlet ind under noget, der hedder dadafo.dk. Undersøgelser fra stort set hele verden. Og alle viser, at der er ingen beviser på, at det er skadeligt, det her. Og det viser alle undersøgelser stort set. Tror du på, at e-cigaretter, det er, eller damper, som du kalder det, er det noget, der er kommet for at blive? 100%. 100%. Altså, vi kan jo se på folk, hvilken succes det virkelig er for dem, ikke? Når de først får købt et startsæt, så, ja, de fleste af dem, de vil slet ikke ryge smøger mere, når de først har prøvet det her. Så ja, hvis staten vil gå ind og være lidt mere lempelig med det her, og få noget styr på de der nikotinvæsker, sådan noget, så det kan blive solgt under ordnede forhold og så videre, og blive tilladt at sælge dem, så er jeg 100% sikker på, at det er kommet for at blive. Men der er jo igen penge med i det her. Altså hvis de tillader det, så mister de en masse penge på alle de der, alle de penge, som de får ind via cigaretsalget, ikke? Dem mister de jo, alle de afgifter jo. Så det er jo måske derfor, at det ikke bliver frigivet så nemt, ikke? Så har du har det her forum, Dansk Damforum. Hvordan kom det på benene? Ja, det hedder jo faktisk damforum.dk, og blev startet nogle måneder før vi startede webbutikken. Jamen, det kom på benene således, at jeg i forvejen var på nogle damforums, hvor jeg synes, det var sådan rimelig ustruktureret og rimelig rodet at begå sig på. Så jeg besluttede mig, at ja, det var egentlig lidt tilfældigt også. Det var en lørdag, jeg sad og kede mig om natten. Og så tænkte jeg, jeg vil sgu prøve at lave forum, der bedre. Og så startede det egentlig der, og jeg fortalte om en kammerat om det. Om natten der, prøv lige at se, hvad jeg har lavet her, og sendte ham et link. Dagen efter, da jeg står op, så er der lige pludselig 25 medlemmer eller sådan noget. Og nu der er vi så, jeg tror, der er 1100 medlemmer.
Men det var lidt tilfældigt. Det var lidt tilfældigt, og det eskalerede også bare lynhurtigt, ikke? Så. Hvad sker der på Sort Forum? Er det debatter, I har om diverse dampudstyr og aroma og så videre? Lige præcis. Det der er fælles for samtlige medlemmer, det er selvfølgelig, vi har den samme interesse, som at dampmaskinen der, ikke? E-cigaretten. Har man spørgsmål, som hvis man, når man lige kommer ind i det her univers her, så kan det godt føles sådan meget overvældende, fordi der er så mange farveudtryk og sådan noget, ikke? Går man ind på forum og spørger derinde, så går det 2 minutter, så har man svar fra en hel række af medlemmer. Og ja, give hinanden gode råd og vejledning, og folk er også gode til at hjælpe hinanden på andre måder. Altså hvis der er en, der siger, hvad har I smagt den nye aroma fra det mærke? Og jamen, jeg har noget af den, jeg sender den lige til dig og sådan noget. De giver sgu hinanden, de deler ud gratis til hinanden og sådan noget, ikke? Og så er der også noget, der damptræf er der også blevet lavet via forums og sådan noget, hvor folk simpelthen har samles om det her emne, hvor man har kunne sidde og vise hinanden, hvordan man sætter sit setup bedst muligt op og så videre. Og jamen, det er pisse hyggeligt dem på de forums, fordi som sagt, så er det vi samles om, det er dampen. Men på en eller anden måde, så kan man jo ikke undgå at komme til at lære hinanden bedre at kende, også sådan personligt. Så der er altid en god stemning, og man kan tage lidt pis på hinanden og sådan noget. Men det er dampen, vi er fælles om, selvfølgelig er det det. Og fortælle hinanden, hvor der er tilbud lige nu, og hvilke ting, der er kommet fra det og det mærke. Og så du bruger faktisk lige så meget tid på forum, som du faktisk bruger på firmaet også ved siden af? Jamen, på en eller anden måde, så de ting efterhånden blevet kørt lidt sammen, tror jeg, forum, fordi det har også været, jeg vil sige, hvis jeg ikke havde startet det forum på det tidspunkt der, så havde det også været sværere at få dansk damp i gang, fordi det var en der af mit kundegrundlag, det lå på mit eget forum. Men selvfølgelig nu kan jeg jo godt mærke, at jeg har mindre og mindre tid til forummet. Men ja, jeg ser det som en del af dansk damp alligevel. Det gør jeg. Så det er faktisk det her forum her, der har været en kickstarter til, at du har udviklet det videre, til at du fik en webshop og nu sidder med butik i dag? 100%. Jeg ved, at havde jeg ikke haft forum, så ville jeg jo skulle ud og lægge reklamer alle mulige steder. Det var jeg fri for her. Jeg sagde inde på forum, at nu startede butikken her, ikke? Og så var der lynhurtigt nogen, der hoppede på den og begyndte at købe der. Og så fik de en god oplevelse ud af den handel måske, så fortalte de det til nogle andre, og så er det egentlig bare drønt ud af på den måde. Så ja, uden dampforum havde der nok ikke været noget dansk damp. Er det også noget, der er kommet for at blive det her forum? Jamen det er der slet ingen tvivl om. Det er der slet ingen tvivl om, fordi at det er jo derinde folk, de fortæller hinanden om, hvad der kommer af nye ting, og hvor det går at handle henne, og hvordan laver man tingene, hvis det går i stykker, og så videre. Ja, men altså, 100%, det er der for at blive. Jamen, Flemming, her ved siden af, der har vi på nogle små uvalgte ting, som du gerne lige vil forklare lidt om. Jamen, det er rigtigt. Det er nogle af de ting, som vi selv er rigtig mange af lige nu. Typisk så kommer folk jo ind og skal starte ud, ikke? Og det bliver så et startsæt, som består af to batterier og to tanke. Batteridelen her og tankdelen her, hvor i man fylder sin væske. Og der er nogle væger, som suger det op til en lille glødetråd, som så laver det om til noget damp, som man så inhalerer. Men det er jo typisk der, man starter ud. Det er med så et simpelt startsæt. Og så ofte, så går man videre jo, og begynder at prøve nogle andre ting, som måske er lidt mere avancerede, hvor man kan skifte enhederne inde i. Så der er jo ikke, det holder jo ikke for evigt, det her. Det gør det jo ikke. Så kan man købe nogle andre brændere, eller Clearomizers, som de hedder. Det her, det er en Clearomizer. Og inde i sidder der brænderen. Det er sådan en lidt anden slags, hvor man kan skifte brænderen ind i, så man er fri for at købe en ny tank, når den begynder at blive sådan lidt øv i dampen. Så faktisk, så kan man kan selv samle det her, hvis det er det, man vil?
Ja, altså du kan selvfølgelig ikke tage en brænder fra en anden model og sætte over i den her. Det kan man ikke. Men altså når den begynder at blive dårlig, så skruer man den her ud, og så køber man en ny til en 20'er, i stedet for at købe en ny tank til 45 kroner. Ikke? Og der findes jo et hav af forskellige tanke, og alle sammen er forskellige på en eller anden måde, og ens på en anden måde. Altså ens for dem alle er jo, at væsken suges op og til en glødetråd, og det er det, man kalder det, en clearomizer. Men forskellen er, at i udformningen af dem, og forskellen i, hvordan de er suge i, nogle er meget lette, og nogle er meget stramme, og nogle giver lidt mere damp end andre, og så videre. Den her, den er vi faktisk de eneste, der har i Danmark lige nu. Så hvis der er nogen, der sidder derude og tænker, det kunne jeg faktisk godt tænke mig at prøve det der. Hvad skal de så gøre? Jamen, så kommer de selvfølgelig forbi Dansk Damp. Så finder vi noget til dem. Hvad med forumet? Er det også noget, de kan melde sig ind på? Ja, selvfølgelig. Altså dampforum.dk. Ja. Så du har også nogle andre ting hernede, som du er specielt glad for. Det er i hvert fald den model, du gerne vil have med. Kan du fortælle os lidt om den? Jamen, vi har den her. Den synes jeg jo er noget af det absolut bedste, der har været på markedet i de par år, hvor jeg har dampet. Ikke? Altså, den er lige til at gå til, og den passer på batteriet, som man kender det fra startsætten, og den passer jo faktisk pisse godt. Der er den forskel fra den her, og så er det de her, hvor brænderen sidder i toppen. Ikke? Her sidder den faktisk i bunden på den her. Og det gør jo, at der hele tiden er væske dernede, så du vil ikke få det der de der hiv, hvor det engang man kan smage brændt, fordi der måske ikke er noget væske op ved brænderen. Her sidder den simpelthen nede i bunden. Og der, den brænder, den kan du også skifte, ligesom den anden jeg viste. Så kan man skifte sådan en her for en 20'er, i stedet for at købe en ny tank. Og den her, det vil jeg sige, det er det hotteste lige nu. Altså man kan også få den i en større model. Det er faktisk den samme brænder, der sidder i. Men den passer så knap så godt på et almindeligt batteri, så der skal man nok op i nogle lidt større batterier. Men i princippet kan den godt gå på. Alle de ting, vi har, de kan gå på et almindeligt batteri fra et startsæt. Men det er bare ikke alle ting, der ser så godt ud. Altså. Så altså alle tingene, de passer sammen. Så når jeg går ud og køber et startsæt, så er det ikke sådan med, at jeg skal, for at kunne opgradere mig, at jeg skal købe nyt af alle ting. Nej, altså som sagt, når du køber startsættet, så har du batteriet her. Og så har vi et meget stort udvalg af forskellige tanke, du kan sætte på. Og alle de tanke passer på dit batteri fra startsættet. Man kan selvfølgelig også gå ind og vælge at købe sådan nogle her, hvor der sidder et batteri inde i. Ikke? Der passer alt også på. Men det er nok, når man har, man har dampet i noget tid, man skal gå over til sådan noget her. Fordi det er noget med variabel volt og variabel watt og så videre. Men den tank her, den passer jo perfekt her på. Det gør den. Men altså, det ser jo også sådan lidt indviklet ud. Jeg tænker, er der penge at spare i forhold til, hvis man nu vælger at ryge e-cigaretter i stedet for almindelige cigaretter, eller damper, som du kalder dem? Ja, det er der, hvis du ikke udvikler den her kæmpe interesse for det. Hvis du kan nøjes med de startsæt her, så er det jo masser af penge. Altså, så kan du i hvert fald halvere dit nikotinbudget. Det er helt sikkert, hvis du kan nøjes med de her, som også er ganske glemrende, skal lige siges. Ikke? Vi brugte dem selv i et helt års tid, inden vi gik videre til noget andet. Så er der mange penge at spare. Men begynder du med de her ting, at nu skal det være vildere, nu skal det være større og smartere, og jeg skal prøve det nye og nye, ikke? Ja, så sparer du nok ikke så meget på det. Men et eller andet sted, så er det vel også helbredet, man vil skåne, og ikke pengepungen. Så det er faktisk en god idé, hvis man nu gerne vil have lov til at trappe ud af de her cigaretter, og så trappe over på en damper, og så måske stoppe. Ja, glimrende idé. Det er det, folk de også bruger den til. Jamen, mange kommer jo ind og har ikke nogen idé om, at de egentlig skal stoppe med smøgene sådan lige. Men mange kommer faktisk til at gøre det, og det går faktisk altid hurtigere, end de regner med. Altså, folk kan gå fra 30 smøger til 3 smøger. Så det kan de gøre på 3 dage nogle gange. Og nogle de stopper faktisk helt med cigaretter, men samme de begynder på det her. Fordi de har fornemmelsen af at sidde med noget, som de inhalerer og kan mærke, de inhalerer, og puste en sky ud. Det får man ikke ved et stykke plaster. Der mangler man stadigvæk noget.
Ja, men Flemming, tak fordi jeg måtte kigge ind. Så hvis der er nogen derude, som der gerne vil se, hvad det er for noget, så kan I gå ind i den Stamp-butikken, som der ligger i Storgade i Esbjerg.